Det er gutterne. Sport i klubberne. Sammen og velkommen til en ny video her på vores kanal. For præcis næsten et år siden, der lovede vi, at vi skulle lade den danske hedebølge. Og her er vi, ja. 12 timer i teltet. Let's go! Nu er det bare i gang. Så 12 timer på nu. Og her kommer reglerne. 1. Vi må ikke forlade teltet. 2. Vi skal mindst lave en challenge. Vi skal sove på et tidspunkt. Nummer 4. Det samme som regel 1, 2, 3. Og som I kan se her, så er vi inde på tidtænkning, eller uge, eller hvad fanden appen hedder. Så tæller vi dem på 12 timer. Og det trigger vi bare. Start. Og så har vi altså en timer, der går på 11 timer og 59 minutter. Så ja, så er det jo bare i gang med challengen. Så er det jo 12 timer til. Toren sidder og spiller et eller andet spil. Det lader vi ham om. Og ja, følg lige min Instagram heroppe, fordi så vil jeg være meget taknemmelig for det, fordi jeg er sådan lidt fattig på følgere. Nå, ja. Men vi ses, når der sker noget spændende. I kan sgu ikke se mig. Hej. Nu er klokken. Hvad er klokken? 10. Og vi vil sige, vi har været her i 3 timer. Lige nu er status, vi har fået en lampe ind. Og der er 2 søde feedpics. Og en syg tandline, du har. Ja. Vi har lidt gøjl fra Tyskland. Fordi det er sjovt. Og så har vi noget kortspil. Noget Uno. Noget. Der er mit tøj. Så herude. Så skal lige hurtigt. Der har vi strøm. Så der har vi strøm til lampen, strøm til begge vores telefoner, til 2 vores computer, der er der, hvis vi skal se en film. Så står mine sko og vores glas og en termokande. Og et håndklæde, 2 sko og en pumpe. Og så sover mig 2 her. 2 han ligger og spiller. Der er Pringles dernede. Og i min seng. Så lige nu, så slapper vi bare af. Og så vender vi nok filmer igen om en halv time eller et andet, og så se om der er sket et andet. For lige nu, der ligger vi bare og spiller og laver nogle stille og rolige ting. Og så, ja. Så kan det være, at vi laver noget senere på aftenen. Ja, vi ses. Ej så. Og jeg skal lige noget lys. Nu er der gået en time siden sidst. Jeg ved ikke lige, hvad der sker for mig sådan lidt. Men ja, nu er klokken i hvert fald 23. 04. 03. Jeg er ligeglad. Hvorfor laver jeg sådan noget her? Nå. Vi ses enten i morgen eller senere. Det kan være, at vi mødes midnat igen. Ved det? Hej. Det er ikke gået lang tid, men det er lige gået op for mig. Vi har faktisk slet ikke haft det varmt. Man kan jo ikke kalde det her faktisk den danske hedebølge, fordi der er ikke varmt. Vi er midt sommer, men der er ikke varmt. Vel, Thor? Nej. Der er ikke varmt herinde. Altså, det kan godt være, det ligger i bare mave, men der er ikke varmt. Og så derude. Så blev klokken midnat. Gå lige hernede. Det blev klokken midnat, og det betyder, at vi går i seng nu. Vi vil være her i 5 timer nu. Nej, jo, 5 timer. Og så nu går vi i seng. Og så ses vi i morgen på et tidspunkt. Ja. Vi sover, og så kan det være skinner. Men vi ses nok forhåbentlig først i morgen. Hvem der vi finder på et eller andet. Men ja, hej. Godmorgen. Klokken er 7:41. Og vi har slet ikke haft muligheden for at sove længe. Fordi det fandens regn her. Det skulle væk os. Så nu er klokken næsten 0. Og vi har lige en time at slå ihjel inden hver morgen.
Så nu skal vi se comedy. Ja, det er godt at starte med nu. Der kommer lige en timelapse. Jeg også der ser comedy. Det er jo egentlig lige gået op for mig, at vi er færdige, fordi at vi startede klokken 7, og nu er klokken... Hvad? 8:25. Og nu er klokken 8.25. Så vi har egentlig været her 1 time og 25 minutter for meget. Så det her, det bliver nok en challenge på timer. Nå, men jeg ved selvom, at de har så næsten sovet hele tiden, så er challengen altså færdig nu. Nu er klokken 9, og Thor han er så allerede smuttet hen. Skal vi gøre noget færdig? Øj, det er jo satans regner. Det var Thor. Tusind tak, fordi I gad se med på den her video. Husk at gå hen og følge Instagram, Twitch, helt lortet. Der er Thor igen. Og ja, så ses vi bare i næste video. Hej! Det er gutterne. Sport i klubberne.